Lad os tale lidt om den nye Lito X1. X1'eren kommer i 2 versioner, og det skal man lige være helt spids på. Den ene version har C0-mærke, og det betyder, at når man kigger hernede i, så vejer den under 250 gram, og du behøver ikke certifikat til at flyve den her. Og det kan være smart for nogen. Det der gør en forskel for den anden X1'er, det er, at den anden X1'er er C1-mærket. Og grunden til, at den er det er, at den vejer lidt mere, fordi at man har puttet det, der hedder et plusbatteri i. Batteriet her giver Lito X1, den almindelige X1'er, omkring en halv times flyvetid. Lidt mindre måske, effektivt. Og med plusbatteriet, så får du altså over en halv times flyvetid. Så det er ligesom det, der er afgørende på, om man vælger den, der hedder C0-mærket eller C1-mærket i forhold til det. Men man skal ligesom ved starten om, hvilken model man har, fordi den kommer altså med enten C0 eller C1-mærke. Så det er altså vigtigt, at man lige ligesom tager den beslutning. Og udover det, så har den jo god rækkevidde, altså med fjernkontrollen her. Den har jo flere kilometers rækkevidde. Den siger teknisk omkring 8 kilometer, men altså, man kan jo ikke se den på så lang afstand, men det betyder jo bare, at du har en rigtig god, solid forbindelse til den. Så har du alle sikkerhedsfunktionerne, og det har du altså på begge fjernkontroller. Der er ikke forskel på funktionerne. Return to home for eksempel, at den kommer tilbage, og så selv lander det sted, den har lettet. Det er jo altså noget, som er rigtig, rigtig fint. Og så kan man også vælge, hvilken mode den skal flyve i, altså hvor hurtigt. Der hvor vi har den langsomme mode, så flyver den måske 3 meter per sekund. Normal mode flyver den lidt hurtigere, og i sports mode kommer den altså op på 18 meter per sekund. 18 meter, det svarer jo altså til 65 km i timen, så det synes jeg, der er rimelig godt i sådan en lille maskine her. X1'eren er forskellig fra bare det, der hedder Lito 1. Lito 1'eren har for eksempel ikke de her smarte antikollisionssensorer. Den har ingenting der. Her har den altså antikollisionssensorer med LiDAR, og så resten er altså det her med kamerateknologi, hvor at den ligesom får det hele vejen rundt med kamera, men fronten, der er det altså med LiDAR, som er meget, meget bedre og meget, meget mere præcist. Så det er altså ret imponerende, at man er i sådan en platform her, sådan en lille en her, har kunne formå det. Selve propellerne er sådan nogle skruepropeller her, man sætter på, så det er ikke et kliksystem. Ja, det synes jeg er måske lidt ærgerligt, fordi når man skal skifte propellerne, hvis man er uheldig, så skal man altså lige være opmærksom på, at man ikke kværner skruen. Så hvis du kommer ud for det, så vær helt opmærksom på, at du bruger den skruetrækker, der følger med. Men skruetrækker er der med, så man kan sagtens skifte bladene, og så være helt sikker på, at det er det rigtige propel, man ændrer. Selve kameraet på X1'eren, den er forskellig fra det, der hedder 1'eren. X1'eren, den har det, der hedder 1/3 sensorstørrelse. Og det vil sige, at det er lidt større end en halv tomme, som er på 1'eren. En halv tomme størrelse er altså mindre end 1/3. Så det vil sige, at X1'eren her har altså bedre dynamisk rækkevidde i forhold til, når du tager foto og når du tager video. En anden ting, når du har taget din foto og video, er der på X1'eren altså indbygget 42 GB hukommelse. Det er der ikke på 1'eren. På den her er der altså 42 GB, men du kan også udvide med SD-kort, der er altså klar til, at man kan putte et andet SD-kort i, hvis du har behov for det. Så du kan både oplade den, men du kan altså også sætte ekstra hukommelse i den. Det er også det, der er forskel på det her. Så kameraet er altså bedre på X1'eren kontra 1'eren. Og den indbyggede hukommelse er jo selvfølgelig også vigtig at huske på. Og så X1'eren kan så også få i det, der hedder C1-mærket version, hvor du har længere flyvetid, fordi batteriet er større og vejer mere. Og derfor skal den altså op i en C-mærkning. Udover selvfølgelig antikollisionssensorerne i LiDAR-teknologi. Det er altså en imponerende maskine. Man kan altså også få ND-filter på, hvis man skal ud og være lidt teknisk på det, men ellers er det altså ret god kamerateknologi, der sidder på. Du kan optage 4K med 60 frames per second. Det vil sige, at du kan ikke lave helt slow motion i 4K, men du kan godt sløve videoen lidt ned. Du kan også optage det, der hedder 8K stillfotos. Og altså natively, altså helt standard, optager du med 12 megapixel. Du kan også skyde i RAW eller JPEG, men du kan også tage det, der hedder Super Resolution, så laver den altså 48 megapixel stillbilleder på den her. Og det er også rigtig fint. Den bruger det, der hedder Quad Bayer-teknologi, hvor den genbruger nogle af de sensordata, der er inde. Så det er ikke en stitching, men det er sådan, du får en højere opløsning i det i forhold til det, men måske lidt dårligere dynamisk rækkevidde, når du bruger Super Resolution.
Noget af det, den ikke kan, det er selvfølgelig, at den kan ikke skyde vertikalt, så det er altså bare horisontalt skud. Så hvis man skal ud og filme kun til sociale medier, som er meget horisontalt eller vertikalt, jamen så skal man altså crop lidt i det. Ikke? Så det er egentlig det, der er ulempen, kan man sige, ved det. Hvor en Mini 5, der kan den altså også skyde vertikalt, så du får brug af hele sensoren. Men alt andet lige er det altså en rigtig imponerende drone i det her spektrum, som hedder mini-dronerne i virkeligheden. Ikke? Jeg ser, at Lito-dronen kommer til at erstatte alle de forskellige typer af minidroner, der findes lige nu fra DJI. Der findes jo Mini 2, Mini SE, Mini 4K, Mini 3, Mini 4 osv. Fra deraf, der erstattes det simpelthen af Lito. Så har man altså det, der hedder premium minidronerne. Det er jo så dem, der hedder Mini 5 for eksempel, og de forbliver i den mini-segment. Men de nye sådan lidt mere kvalitets hobbydroner, det bliver altså Lito-dronerne fra nu af, og det er altså en rigtig spændende platform. Jeg synes, det er rigtig imponerende, at man har kunne putte så meget teknologi ned i sådan en lille platform her. Og så er det selvfølgelig også spændende, at man kan købe den i de her forskellige modeller, hvor at man kan vælge i virkeligheden, om man vil have den med C1 eller C0-mærket. Jeg er ikke helt sikker på, om man kan opkvalificere sin Lito-drone fra C0 til C1 endnu. Det er jo lidt ud over DJI's måde af deres, i hvert fald deres handlekraft. Det er jo noget EASA, den europæiske luftfartssikkerhedstjeneste, skal vurdere. Så derfor har man mulighed nu for at købe enten C0 eller C1-versionen af Lito X1'eren i hvert fald. Både Lito og Lito X1 kommer ikke med en oplader, så det skal du altså have, og det er en USB-C oplader, man skal bruge. Jeg anbefaler en 65 watt til den her, så kan du klare det på omkring en times tid eller lidt over. Du kan også nøjes med en 30 watt, så tager det bare lidt længere tid at oplade de her droner. Men klart at få en oplader til det vil jeg anbefale, at man får til det her. Der kan også fås ND-filter og andre ting som ekstra tilbehør for at sikre sine droner og de optagelser, man tager. Jeg skal ud og flyve med den her og se, hvordan den reagerer. Jeg regner stærkt med, at den er mindst lige så god som alle de andre droner, som DJI laver med alle de sikkerhedsfunktioner, der findes, og alt det komplette hardware som gimbal, ActuTrack og alt det software, der findes med i det. Så det er ikke et sekund i tvivl om. Og så kan jeg også se på den, at det er en af de støjsvage modeller på udformningen af propeller og den størrelse, de har osv. Så det er også en drone, som ikke støjer alt for meget.